Jamen, så er motorveteranstrækningen kommet til høst af. Det foregår ude ved Lars Nørgaard.
Puh. Så kunne den ikke mere. Der var lige nogen, der satte tærskerne. Jamen, så er høsten ved at slut her for denne gang. Nu skal vi køre senere, så skal vi i gang med at teste næste weekend.